Velkommen til dagens gode råd. Hvis du tror, at du som menneske er en ganske særlig person, som jorden aldrig har set mage til, så kan du roligt tro om igen. Der er levet adskillige personligheder før dig, som var både klogere, stærkere og på alle måder langt mere interessante end dig. Du er blot en lille brik i den enorme masse, som menneskeheden vitterlig er. Hvis du virkelig gerne vil gøre en forskel som menneske, så skal du tage dig alvorligt sammen. Du skal tage dig sammen. Du skal tage dig alvorligt sammen. Er du i stand til det? Eller er du simpelthen for slap? Jeg tror, at du er for slap. Jeg ønsker dig en dejlig dag, en behagelig aften og en rolig nat.